Hvis vi samler alt det, vi arbejder med i et begreb, kalder vi det leadership presence. Det kommunikerende lederskab. Det er den særlige tilstand, hvor man er fokuseret. Fokuseret på det, man gerne vil opnå. Fokuseret på at tage fuldt ansvar for den situation, man er i lige nu. Når man har kontakt til sin leadership presence, så kan andre mennesker mærke, at man er til stede. Det nærvær og det fokus smitter. Og hvis lederen ovenikøbet ved, hvilken retning han vil, altså har styr på strategien og målene, så skaber det tillid. Det skaber ro og begejstring. Den slags begejstring, der opstår, når man ved, at man har fat i noget rigtigt. Alle kan træne deres leadership presence. Det handler meget om at skærpe din bevidsthed om, hvordan du kommunikerer. Hvordan gør du det troværdigt og autentisk, så andre får tillid til dig? Hvordan viser du tydeligt, at du tager ansvar for alle de situationer, du er involveret i? Hvordan er du nærværende, til rådighed, lyttende, åben? Når vi arbejder med leadership presence, så er det det her lille kamera, vi plejer at bruge. Du kan selvfølgelig træne på mange forskellige måder. Men når Kim og jeg arbejder med leadership presence, så bruger vi rigtig meget video. Det giver nemlig dig en mulighed for at kunne få en fornemmelse af, hvordan du opleves af andre. De, der lykkes med at lede ud fra deres leadership presence, har op mod 20% flere high performere i deres teams og blandt deres medarbejdere. 20%, det er en meget stærk business case. Har du råd til at lade være?